sidste 1000 kroner den her måned. Nå, okay. Hvornår skal jeg ringe igen, fordi jeg skal være sikker, at jeg kan få? Ja, men kan du ikke prøve at ringe om en uge? Om en uge, så. Hvad fanden skal jeg gøre, mand? Gyldne odds? Nej, det er gyldne. Hallo? Hej. Hallo, jeg har brug for hjælp. Kan I ikke komme og hjælpe mig? Har du brug for hjælp, eller hvad? Hvad skal jeg gøre? Vi kører jo Weebots her på Gyldne Odds, og det koster 100 kroner om måneden. Du kører Ja, med med. ja. Hvis der også skulle med. Så er du interesseret i dagens forslag. Ja. Vi har dem her. De er genannonceret. Nu er det helt verden. Tak skal I have. Så er Gyldne også bare helt nede, men nu er jeg bare på toppen. Jeg har råd til at få en 5 af det hele. Tak Gyldne Odds.